Mor, vores mål i dag det er, at vi skal have en god natur. Ja. Frivillige borgere i Roskilde er mødt op ved Roskilde Fjord for at samle affald i forbindelse med World Cleanup Day. På grund af, at vi godt vil have en bedre natur. Hjalte er taget med sin mormor Tove og sin mor Vivi på affaldsjagt. Altså, jeg regner med, at vi får noget på 2 timer. Ja, det gør vi nok. Ja, det gør vi. Hjalte har lært i skolen, at affald er skadeligt for naturen. Vi har hørt sådan lidt om, hvad der egentlig er bedst for naturen. Om det er sådan en plastikpose, sådan nogle andre slags poser. Og det var i hvert fald ikke plastikposer, det var det aller værste. Men det var ikke Hjaltes idé, at de skulle afsted i dag. Det var min mors. Jeg anede slet ikke noget om det her. Jeg synes specielt, det er vigtigt, når man har børn, at man deltager i sådan nogle ting. Så han ligesom får den der sådan, bevidsthed om, hvad er det egentlig, der sker, når man bare smider det på jorden.